Jamen, velkommen til De Løse Ender, til vores martsafsnit. Det er 5. afsnit. Ja. Og i dag sender vi fra Egtved. Det er her jeg bor, så I ser lidt af mit nye hus. Eller ny og ny. Men altså, for mig er det nyt. For jer er det nyt. Ja. Det er det der i Så hvert fald. velkommen. Og tak, siger jeg jo også. Jeg er jo gæst i dag. Ja. Det er du. Ja. Hvad skal vi starte med? Jeg synes, altså, jeg kan se noget, der er meget flot på dig i hvert fald, og vi skal starte med, hvad vi har på. Det er min Sunset Highway Ja. i hjemmefarvet merino silke fra det der tyske firma. Nu kan jeg ikke huske det. Er der silke i dit? Merino silke? Er det ikke bare Sagde noget? det? Ja. Er det ikke bare sådan noget Merino. Det er Superwash, er det Superwash merino. Og det er den der single. Ja, single plejer. Det var Ja. det, jeg prøvede på at sige. Jeg tror, den tilsvarende er den ligesom Macintosh. I Light. den der Macintosh Light, Ja. der løber 166 meter eller sådan noget, den Lige retning præcis. per 100 gram. Ja. Den tilsvarende den. Ja, Ja. det er lige præcis det. Bare i hjemmefarve. I hjemmefarve Det og er udelukkende hjemmefarve. udelukkende i lækkert hjemmefarve. Ja. Og jeg er rigtig, rigtig glad for den. Der er ikke nogen sådan, de der... Pulinger. Pulinger, Ja. ja. Og jeg har lavet de der ultranated, hvad det hedder. Ja, hvor du skifter Ja. nøgle. Skifter mellem nøglerne. Det har jeg både gjort her på ærmerne, Du er og så dygtig. om i ryggen her. Ja. Et eller andet sted, så man kan ikke se, at det går over hinanden. Rigtigt. Men altså, det er Det ser rigtig, rigtig to fint forskellige ud. nøgler. Ja. Så, ja. Jeg er rigtig godt tilfreds til at trække, Den at det er klæder første dig. gang, vi nogensinde har farvet. Og det var jo ikke på et farvekursus. Det er nogen, der spurgte om Nej, inden. ja, det er rigtigt. Det var jo bare på sådan et ophold, vi havde. Det var på en klæder-weekend, vi Ja. havde sammen med nogle af tøserne fra Ulden Farmor podcast, Ja. Ravelry-gruppen. Ja. Og så var Louise Ulf. På Ravelry. Det er det, hun hedder på Ravelry, ikke også? Ja. Ja. Louise Ulf var så sød og giver sådan et kursus. Hun tog alle hendes farver med, og gryder og potter og pander. Og sprugte vi løs. Ja, jamen, det gjorde vi. Vi udnyttede hende groft. Simpelthen, så det godt. Og vi havde det så hyggeligt. Det var så hyggeligt, ja. Så der fik vi virkelig prøvet at farve garn, og det var rigtig sjovt. Og der farvede du helt bevidst til en Sunset Ja, Highway. Ja. det gjorde jeg. Og den sidder, som jeg gerne vil have den. Og den passer over det hele. Ja, det gør den. Den ser super skøn ud. Ja. Du lavede lidt modifikationer. Ja, det gjorde jeg, fordi... Jamen, det plejer at være sådan noget. der plejer at være sådan noget her. Ja, den er jeg heller ikke Det taget. var jeg ikke lige til. Nej, Og jeg havde ikke mere lysgruppe. nej, jeg synes, det er en god løsning, du har lavet. Så jeg lavede de der, ligesom der er her, med 3, og så... det ved jeg ikke, 3 eller 5, og så... Ja. Det gjorde jeg hele vejen rundt, og så... Ja. Lige på pinden, og så blev det til sådan lidt zigzag. Og så Ja. blev sådan lidt ulden i kanten, men... Det er... Jeg synes, det er en god løsning. Ja, lavede. det synes jeg faktisk Og det også er selv. rigtig pænt med de der mørke manchetter så, fordi Ja. det hænger jo sammen med... Ja. Og farverne også, ja. Og jeg har brugt den rigtig, rigtig meget. Og den fnuller lidt, det gør den. Mm. Men der har jeg brugt den her glie, eller gliner. Ja. Den er nemlig god til det. Ja. Der har jeg brugt den her, og der fandt jeg så ud af her til morgen, hvad de der 3 forskellige var for noget. Ja. Der hører 3 med. Ja. Jeg kunne vise mærke, den hedder Gliner. Ja, den er altså rigtig god. Og jeg har set, at Geils tager den også. Har gansken Ja. super, det er godt, så vi kan sige, at vi ved, hvor man kan få den i Det kan Danmark. man For vi i har hvert fald- ikke vi har købt købt vores den i Danmark. Nej. Nej, i langt bortestand. Ja. Men den Men så her... kan man nemlig skifte efter grov Ja. og mellem, og så sådan helt fin. Ja, men den her toeren, det lagde jeg mærke til, der stod, at det var til syntetisk. Og den var nemlig meget ulden. Men jeg tænkte, dengang jeg trykkede den ned, tænkte jeg synes, det virker som om, det bliver mere og mere. Nå. Og det er så til bulky, eller du ved, sådan fritidsgarn, og det tykke, hvis det var sådan noget. ja. Altså noget rigtig tyk noget. Ja. Og så er den her til silke og... Den er helt hvid, den ligner faktisk lidt porcelænsagtig, sådan en ruflet porcelæn. Ja, Er det ikke rigtigt? Jo, det men tænkte jeg på, da jeg tog den er min meget, på. meget sart, Ja. til sart tekstil, og det er det her merino jo. Ja. Det siger vi i hvert fald. Det tror jeg. Det virker bedst. Ja. Men den vil vi anbefale. Jeg er også rigtig glad for min. Netop. Så lige, hvis man synes, det begynder at nulle på armene, og sådan noget, så kan man lige tage med den. Så er det ligesom helt nystrikket. Ja, det kan. Ja. Så den har sådan en lille fin pose, og så har man det hele sammen. Den er virkelig glad for. Ja. Så, ja, det er jo den her. Det der.
Det var, hvad jeg havde. Som Ja, lige... skal jeg sige, hvad jeg har på i dag så? Ja, tak Helle. Fordi nu er det sidste gang, vi gider snakke om Hayward. Julia Howard hedder hun. Haywards. Ja. Og den, det er den med de dybe ragland og 3/4 ærmer. Nu ryger de lidt op, når jeg løfter hamne. Men den er... Ej, så rejser mig op. Nu er der modshow for første gang her. Men den er rigtig bred i det. 3/4 ærmer, og så med de her dybe ragland, der går helt herned. Ja, det er så fedt. Ja. Og jeg er så virkelig glad for den. Den er så meget meleret i det. Ja. Og den er bare blevet super fin. Den er jeg virkelig, virkelig glad for. Jeg har strikket min Brooklyn Suite Loft. Kan I se det? Du har simpelthen godt lys her, Marie. Jeg har også kørt gardinerne ned, sådan eller op, eller hvad man kan. Brooklyn Suite, det står der nede i bunden. Og så i farven, den hedder Cast Iron. Jeg kan lykkes igen med at lige vise det også. Det tror jeg godt. Se det der. Kan man godt. Cast Iron hedder selve farven, og den er sådan helt gråsort. Ja, det er en grås. Og den passer jo til alt. Den Ja, den passer til alt. Jeg har brugt den ud over kjole også og sådan noget. Men det der er ved det garn, det er, at det var jeg nart. Det er det, der kaldes woolenspun. Mener jeg, det kalder det. Woolenspun. Det er ligesom, det er sådan meget luftigt, det er sådan meget bouncy. Jeg har faktisk lige det er jeg tilbage af 6 nøgler, men det er sådan utrolig elastisk. Hold op, ja. Det er sådan helt, og så sådan lidt knudret-agtigt. Ja, det er helt vildt meget sponge i det. Og det er det, der giver det der luftige... Ja, det er den her... Ja. Hvad har du brugt? Mange gram til? 300 gram, altså på nær den her. Ja. 6 nøgler. Det er kun 50 grams nøgler, man får dem i. Og jeg har fundet ud af, at de har det. Det er ikke fordi, jeg er jo købt midt i New York, men de har det i Sommerfuglen i København. Ja, hvis man var interesseret, ikke også? Så man kan godt få det eller i Danmark, ikke også? Ja. Så det var første. Og så må jeg lige vise mig, altså jeg har leget Jørgen Cledin og totalt copy Esther. Fra... Ja. Hold masken. Hold masken. Jeg skulle lige, så jeg var helt ned. Jeg har lavet en Make 9, og det er ren Jørgen Cledin. Jamen, den er så fin. Og der er jo så min Hayward VIP, Work in Progress. Det er når jeg starter den op. Jeg er i gang med arbejdet. FO, så det er Finish Object, og så kommer der kryds mere. Så her kan vi se, hvad der er krydser i, jeg er i gang med, og så får det et FO, når det bliver færdigt. Og den vil jeg så medbringe her resten af året, eller indtil jeg er færdig med alt. Hvad er det der? Det er mit sjæl, der hedder Birds of a Feather. Hvad er det hedder? Jo, Birds of a Feather af Andre Murray, der hvor det er silkemohair og merino. Nå, det single. Ja. Jo, den så det ja, den spækkel, det går. Jo, ja, sådan nogle lille speckles netop meget. Så det er jo det, altså tegne er jeg ikke god til, men jeg elsker at strikke. Jeg kan nu godt se, hvad det er, så nogenlunde. Så det er den første, hvor jeg har både VIP og FO krydser. Så er der lidt andet der på pinde, kan I se, hvad der krydser rundt omkring, så det ser jeg lige om lidt. Ja. Yes, så det var i hvert fald lige mit. Det glæder vi os til. Det første. Og så har vi te, og så har Helle har været så sød at give mig mumikopper. Marie, hun mente jo ikke, at vi kunne podcaste, i hvert fald hjemme med mig, uden at vi drak mumikopper. Ja. Så da Marie inviterede til podcast hernede, så måtte hun have et par mumikopper i en flyttergave. That's life. Men ellers så kunne vi jo ikke podcast her. Og den har jeg selv købt over i Odense. Det er en pige, der kan gå all in. Siger jeg, hun går all in. Jeg har aldrig mødt nogen. Men okay, nu kender jeg heller ikke så mange, der samler på mumikopper. Men hende her, hun giver dem gas. Ja, fedt. Der er hverken nogen vel af med nogle af dem så. Ja, men hun havde åbenbart for mange. No. Men hun ville kun have en af hver slags, sådan forstod jeg det. Jeg ved. Ej, det synes jeg så måske også, det er meget fint. Ja. Når man nøjes med en enkelt. Ellers skal man da få virkelig mange. Ja. Og det vi drikker i dag, det er sådan noget... Hvad er det lige sige noget? English tea. Ja. Det er noget engelsk frugt til. Ja. Det er noget med noget. Det kan man smage. Superberries. Ja, det kan smager nemlig. Og det er koffeinfri. Det er bare dejligt. Så det, vi har det kolde kaffe ved siden. Ja, det er det. Jeg har noget koffein. Ja. Har du haft... er der andet, du har fået strikket? Ja, altså... Skal vi jeg har et par FO'er mere. Jamen, så tager du det. Må jeg fortsætte i FO-rækken? Fordi jeg var jo lige ved at være færdig med min snebær sidste gang til Amalie. Ej, det er så fint. Og nu er den blevet færdig, og så er den blevet vasket med et par sokker, hvor der var pink i.
Så nu er den sådan blevet pink speckles sådan lidt omkring, men ved du hvad, det er der jo ikke nogen, der ser, det kan lige smage Jeg har ikke sodavandsis eller noget. jeg har ikke lagt mærke til, at Den har bare fået en anden, den har fået lidt anden skær. Ja. Ski med det, den er så fin til hende. Ja, det er han. Ja, hun er virkelig sød i den. Og den er strikket af en gang Avetta i farve 334 i sådan en lys rosa. Og en tråd silkemor her fra Garnusand. En af deres gamle 50 grams nøgler i farve 00. Så det hedder sikkert noget andet nu. Jeg ved, Så de hvor har meget lavet har du det. brugt? Jeg ved det faktisk ikke. Nå. Jeg har ikke vejet den. Nej, men det er jo meget, har du brugt... Du har brugt et nøgle, eller hvad? Ja, jeg brugte noget af et andet nøgle. Det der, det er et helt nøgle, det er så grønt ved. Det var bare fordi, der var banderole på den, jeg tog den med. Så, nej, det er et helt andet nøgle. Det her, det er nummer 3 af Avetta. Så jeg brugte 2, og så en slat. 2 og en slat. Så jeg vil gætte på, at jeg brugte 120 gram Avetta til en størrelse 8 år. Ja. Så det er det 3. nøgle Avetta, jeg lige har taget hul på. Jeg har lige taget det der også. Ja. Og snebær, den er designet af det, der hedder Lavendel Design. Lavendels Design. Hvad hedder snebær? Ja. Og den er på Ravelry, mener jeg. Jo, det er den. Den er på Ravelry. Og der har jeg meldt den til hende. Så her i vinterferien, det var sådan lidt for sjov, der havde forrige år til jul, der fik jeg sådan en julekalender fra Opalgarn med 24 små nøgler garn med, jeg tror der er 15 gram i. Nej, det er så sødt. Kan du se, så er der ikke 15? Jo, Jo, det står 15 gram, 63 meter. 63 meter. Ja. Så der havde jeg lige sådan en helt kasse fuld, og så havde jeg med, om jeg ikke lige kunne strikke nogle sokker til hende. Så hun valgte 2 nøgler fra boksen her, og så fandt vi noget garn til hæl og tog og ribbe. Og så bare 4 pinde hver farve, så fik vi sådan nogle tivoli sokker her. Men jeg synes det alligevel, det er utroligt, at sådan 2 bitte små nøgler, det kan faktisk blive et par sokker. Med lidt 63 meter. Ja, og de er faktisk for store til, hun først pas næste år. De er både for brede og for ja. Så det er nok en størrelse 32-34 kan passe dem her. Det synes jeg alligevel er utroligt. Ja. Men fordi man lige bruger det der kontrastgarn til tåen og hælen og til ribben. Det gør også de Det gør. Ja, det er nemlig sådan lige meget, hvor forskellige det imellem det er, ikke også? Selvom det er for 2 nøgler, og de slet ikke ligner hinanden. Men det bliver da bare lidt sjovt, synes jeg. Ja, det vil bare lige vise jer. Ja, det er så sjovt. Og det er jo igen det der med, bare de mindste, resterne kan næsten ikke blive for små af garn til, så man kan lave et par sokker. Lige ved at blande det sammen, og så stribe det og sådan noget. Ja. Så det er jo så bare, det her det er bare noget hjertegarn. Hjertegarn, sok. Helt almindelig sokkegarn. Den blev i hvert fald fin. Det gjorde den nemlig. Jeg har et sidste FO. Ja, kom bare med det, Helle. Kom bare med det. Fordi her fra den fine bog fra Lene Holme Samsø, der var der jo den her søde cardigan, jeg var helt vild med. Chunky Bella. Den der hænger der, og den er så sød, og den er strikket i kos. Jeg tænker, det hedder på norsk. Det koser man jo op, når man hygger sig. Den er det rigtigt, det gør jeg. Det hedder kos. Vi skal faktisk derover, så går lyset ikke i kassen. Ja, det hedder kos, og det er den farve, der hedder terracotta, hedder den, men den har så også et nummer. Ja, den hedder 3524. Det er en godt, Mariette. 3524, du har fuldstændig ret. Og den havde jeg også fået strikket. Hvor er den nydelig. Ja. Og den er nemlig sød og dejlig og blød, og den er al... for det der garn kunne vi lige sige, hvad det var af, hvis der er nogen, der vil interessere i det. Det er baby alpaca og uld og nylon. Ja. Så det er bare dejligt blød. Ja. Altså det er virkelig lækker. Sådan rigtig fluffy. Men den er også... Jeg strikker den hedder størrelse 8-9 år. Den er alt for stor. Så det bliver den næste år. Men det er jo fint lige at have den. Så er den på lager til vinteren næste år. Ja. Og det ser meget skæv ud deromme foran. Gør det? Så må du hive lidt i det. Ja, det tror jeg lige er nødt til. Det kan jeg simpelthen ikke. Nej, vi kan ikke have noget, der er skævt. Det skulle da gerne være lige. Det er det også, men det så bare skævt ud. Ja, nu har jeg lige hivet den op af en taske. Ja. Så det bedre ud? Ja. Det var godt. Den har da passet sammen på et eller andet tidspunkt. Jamen, det ser også fint nok ud. Jeg kan godt se, at det har passet.
Så har du givet den gas med knapperne. Jamen det var det, så skulle vi jo lige have nogle knapper. Dem havde jeg så ikke lige på lager i den der farve. Og så i min søstrene grene, der havde de simpelthen sådan en hel pose her for 11,90. De er nok rosafarvet, men jeg tænkte faktisk, det var over til den, hvad hedder sådan en, det er sådan lidt laksefarve, kalder man det nu om dagen. Og så satte jeg faktisk op til, så synes jeg faktisk, de passer super fint til den der terracotta-farve. Så der er altså for 12 kroner knapper, og der er alle dem her tilbage. Så det var bare... Ja, de er rigtig søde. De er simpelthen så søde. Og det er rigtig perlemosknapper for 12 kroner. Så de har altså nogle søde knapper i søstrene grene. Så det var bare lidt fif, er det vi kalder det? Det var serviceoplysning. Serviceoplysning. En lille anbefaling. Kig Ja. på knapper, kig efter knapper. Så det var en Changebella. Det er så fint. Så, ja. Den var hurtigt strikket, var det? Den var hurtigt strikket. Det er jo pinde 4,5. Ja. Så, ja. Så den var helt sikkert hurtigt færdig. Ja. Ja. Så det var mine færdige projekter. Mm-hmm. Har vi lidt på pindene, Merete? Ja. Jeg har jo den her sådan humulus. Ja. Den hedder jo. Ja. Ja. Og den, det går vældig. Det gør det da i hvert fald, kan jeg se. Det går da sådan set strygende, vil man da sige på godt jysk. Ja. Det går bare derud af. Og hvad går med din? Jamen, så prøver jeg at tage min frem. For det er jo sådan set lidt alle det samme. Ritz. Der kan man se, hvor god din kontrast er, fordi du har en mørkere grå. Min den bliver sådan lidt mere fade, altså det er jo bare lysegrå. Det er fordi, jeg kigger på den her hele tiden, så synes jeg, hvor den var flot i kontrasten. Men det er den. Hvor er den fin. Ja, men jeg synes, de er pænt begge to. Jamen, det er jo bare to forskellige bluser. Ja, jo også. Eller, det er det. Ja, det samme mønster i hvert fald. Men lige pludselig, og det er jo den, vi har i Nederland, Ja. Merete. Og hvad er der nu med den Nederland? Hvad har der sket lidt gode sager? Det er der, for vi har fået Ellen Bisgaard. Vi havde jo sagt, sidste gang vi var faktisk meget ustruktureret omkring den der Nederland, og så kan vi se, at der er faktisk nogen, der gerne vil strikke med. Hvor er det bare hyggeligt, at I, og lægger jeres billeder ind på hashtagget de løse ender, og det er vi altså virkelig, virkelig glade for. Så derfor har vi jo faktisk besluttet, der skal der være en lille giveaway. Ja, præmie, hvad jeg kalder det også, det er vigtigt. Ja, det ved jeg ikke. Jamen det var jo fordi, at der var en, der spurgte mig om deadline for den her sådan Ja, det er rigtigt. Deadline, tænkte vi så. Ja, så skrev jeg bare, der er ingen deadline, for der er ingen præmie. Ej, det er jo sådan lidt. Så tror jeg, så er den lukket. Nej. Så var der en, der skrev, en Ellen Bisgaard, der skrev, jamen jeg vil da gerne sy nogle projektposer, som I kan give i gevinst. Okay, tænkte vi så. Det Det er så sødt. Det var så sødt af Elle, at hun ville bidrage til noget. Så hun kom forbi her med mig en aften. For Randers, hun var tænker over, at jeg spiller med brænding. Jeg tror, det var Ribe, men det er så lige meget. Jeg tror, hun var vej til Ribe, var hun ikke? Jo. Det var lige meget. Men ved du hvad? Vi har fået en hver, og så, så den her har vi så valgt. Ja, den her har vi valgt. Og der er, sådan nogle fine lommer herinde i. Jeg synes simpelthen, det er så fint. Det er det. Virkelig pænt håndværk. Virkelig pænt lavet. Ja, det er det. Virkelig pænt og så Helle, hun havde sådan en rigtig fin singpind i overskud. Ja. En nummer 6. Ja. Så gav det sig selv, at det skulle være en stor en. Ikke? Ja, fordi så kan man have sådan en tyk sweater i den der store pose der. Ja. Også. Jeg tror ikke, den kan være hele vejen igennem. Nej, men til opstart i hvert fald. Ja. Hvis man strikker den i dele og ikke op fra ned. Hvis man strikker den frem tilbage eller i dele, så går det. Og det er faktisk men lige det før. er så sødt. Du kunne godt have den der. Jamen det er det, jeg mener. Så jeg kan faktisk godt have en hel bluse der. Jeg tror ikke, den her den er større end min. Nej, det er det, jeg mener. Man kan sagtens have bluse, det kommer an på, hvor tyk og sådan noget. Men den er fin. Ja, men rigtig fin. Og så de der søde... Flamingoer. Flamingoer, ja. Det er det, hvis man ikke kan huske. Så er det sådan en sød for inde. Ja. Er det ikke bare kært? Ja, så sød. Den er super sød. Ja, det er. Og så er det noget med tiden, og plus der også sådan en tag på. Nå ja. Kan du huske, Nej, nu kan jeg ikke huske, hvad der står. Nej, nu viser jeg det lige, så kan de selv læse det, og så læser du det. Det er her en af dagene. Her er en af dagene. Ja, her er en af dagene. Her er en af dagene. Ja. Det er også simpelthen så fint. Og den bliver simpelthen til en af vores seere,
der laver en Ja, og det bliver sådan humulus. en random... Ja, og hvornår... Det er vores aprilafsnit, Ja. og det bliver først sidst i april, fordi Ja. vi har mange fødselsdage i april i vores 2 familier. Der er meget... Og først kommer der påske, og så kommer... Ja, I har 3 fødselsdage. Vi har den 20., den 22. og den 27. Ja, og vi har den 16. og den 28. Ja, og vi har så også den 4., og vi har den 29. kommer jeg lige til. Ja, For fødselsdag har vi nok af i april. det er nemlig det. Vi har faktisk... vi er meget hængt op lige der i april. Ja. Men hvor vi så netop snakker om, det bliver den sidste uge i april, Ja. at vi får tid til at podcast. Ja, så der er en lidt lang til. Til sidst i april. Ja. Den dag vi skal podcast, der går vi ind og tjekker hashtagget de løse ender, Ja. og skriver navne op på dem, der har et billede af en færdig Ja. humulus. Ja. Og det er så også tænkt, nu snakker jeg lige lidt højt, for hvis man er bare i gang med en, og man ikke lige tænker, jeg er lige midt i en lidt, jamen så får den strikke færdig og vær med. Ja. Vær der med, vi er slet ikke sådan hysteriske om noget. Hvis du har den liggende i en strikkepose, og det kan godt være, at du har startet den op for et halvt år siden, og gud, det der er helt glemt, jamen så fat i pindene, det er med at få noget af pindene, og så... Ja, få den gjort færdig. Ja, få den gjort færdig, og så kom ind i få gang. med. Nemlig. Og snuden I sporet. i sporet, ja. Ja, hvis der er noget, der hedder det. Det er der. Snuden i sporet, ja. Inden for strik. Ja, næsten i sporet. Ja. Ja. Fordi den er rigtig fin, den her taske. Det er virkelig pæn håndarbejde. Ja, og nu er der en præmie på højkant. Det er jo det, der skulle friste jo til, at man Og hvem skynder ved, sig. om vi kunne finde noget mere? Det kan være, der bliver puttet lidt mere ned. Vil vi jo. ikke love, at vi ikke kan Nej, finde på? man ved det aldrig. Og så bliver det jo lige pludselig en super fin giveaway, synes jeg. Ja, Vi har fået sat det sammen. er det jo allerede, men altså... Ja, det er det. Det er det. Og ved du hvad, Ellen hun var også så sød at komme med lidt flere tasker. Så når vi nummer 500 abonnent, ja, på YouTube, ja, så laver vi en ny giveaway. ja, det gør vi. Når vi når 500, så laver vi en ny giveaway. Ja. Det er helt sindssygt. Ej, hvor godt. Det bliver så spændende. Ja. Ja. Men Helle, Ja. jeg har lavet noget, som du slet ikke kender noget til. Det glæder jeg mig til at se. Eller du har set starten, og så har jeg ikke snakket mere om den. Nej, det skal jeg se. For nu, når jeg finder den her frem, så ved jeg godt, hvad det er. Det er min bluse med pilebord. Nu skal vi finde et billede fra Sandnes. Den her. Kan I se det? Går det med lyset? Ja, og ellers lidt over til din side af. Derovre, ja. Måske så bliver den bare bedre. Og det er jo den her strik bluse og trøjer fra et tillæg fra hendes verden nummer 32 fra 2018. Så det var nok sidst. I september, tror jeg. Men ja, det vil jeg ikke hænges op på, men det var det omkring, tror jeg. For jeg køber ikke ret tit de her blade. Men altså, her søde Helle, nu skal I bare se. Nu skal jeg se noget. Eller vi får lov at se noget Ja, spændende. det gør I. Ej. Nu får I lov at se. Nej. Fordi Hold da op. at jeg er... Ej, hvor er det flot. Og det er jo, Ej. det er jo Danish Style Lot. Og jeg Ja. har ikke sådan en markat. Har du ikke markat? Nej, men vi kender Danish Style Lot. Ja. Tannes. Ja. Altså, det bliver bare så godt. Ryggen er færdig. Nå. Ja. Når pilen er kun foran, så Ja. Ja, hvad er det, der hænger her? Det er bare snore. Nå, okay. Det er, fordi at jeg skulle have lavet, aflukninger. 6 og 6 og 6 og 6. Nå, sådan skrå. Ja, skrå og skulder. Mm. Det tænkte jeg, nej, jeg laver venderækker. Ja. Og så strikker jeg simpelthen det sammen, så mine skuldre er her. Super. Ja, Ja. det er jo 31 masker og sådan noget. Mm. Og lige sådan herovre. Men der har jeg ikke lige sat den med. Det var det. Nej. Nå, Det er tæller nemlig- du bare. det Du tæller ved jeg hvordan bare. det skal Ja. være. det gør jeg nemlig. Mm. Så det... så har jeg så sat forstykket... det strikker jeg så her, og jeg har lige strikket de første 2, mønsterpinde. Ja. Det er jo bare vrang fra retsiden og ret fra vrangsiden. Ja, det var ikke Og 20 hold års strik. nu op, hvor var det svært at få strikket den første pind. Nå, lige at få den sat. Eller ret fra vrangsiden, ja. Er du Nå. sindssyg, mand? Det blev bare Men det slet. ser flot. Ja, men det er så smukt. Det er simpelthen så flot farvet, hva'? Ja. Og strikket. Farvet og strikket. Ja, men der vil jeg vil godt lige sige her til mit eget forsvar, jeg har strikket på min maskine. Ja. Prøv lige at se, det her er det rigtige. Det bliver for lyst, når man får det for tæt på. Ja. Det er den rigtige farve, ikke? Ja, det er det.
Ej, hvor er det bare flot. Ja. Og det har Åh, været ja, det er travlt maskinen, op, ja, ja, og det har været altså. travlt op, og det har... Hvor bliver det bare flot. Ja, Hva? ja. Men resten strikker jeg i hånden, og så kommer ærmerne lige knaldt på også. Ja. Bup, så er den færdig. Men altså, pokker, det er så lækkert. Ja. Så Det er lækkert. og farven er jeg helt vild med. Ja, men den er så flot, den farve. Den er så Virkelig, blå. virkelig smuk. Det Jamen, den er tvivl. Sådan helt blå. dejlig mørkeblå. Ja. Med lering og sådan, ikke også? Ja. Jo. Kan vi se. Ja, jeg tror farven er okay gengivet. Ja, det tror jeg også. Det er simpelthen Eller det er så den. flot. Ja. Det har jeg haft lidt travlt med den her uge, for jeg tænkte, jeg skulle have noget at vise. Ja, selvfølgelig da. Så Den er flot, Marie. Ja. Det er virkelig smukt. den bliver fin. Ej, det gør den. Den er nok på din Make 9, ikke også? Jo, jo. Ja, det var den lækkert. altså. Det er Og lækkert. det, se på mine, de her sådan, Lykkepinde. lykkepinde. Ja. Fordi jeg kan ikke finde min firkantede træ. Jeg kan simpelthen ikke finde. Firkant. Nå, de der Jeg har en quattro. hvad hedder det, træ, og den vil jeg helst have strikket på, fordi at, jeg har fået noget i min tommeltot, det snakkede jeg også om sidste gang, og jeg sad og strikkede på det her i går aftes, det var ikke godt. Nej. Men den her, som jeg strikker på min quattro, Ja. helt uden problemer. Okay. Ingen Men så er det jo det. ondt i tommeltotten. Det er jo dine pinde, du så skal bruge. Ja, jeg tror, jeg skal skifte min ud om til quattro. Det lyder da til det. Og både i metal og træ. Det Ja. tror jeg, fordi det gør simpelthen ondt hele vejen, altså helt Nej, op det i, kan- det er ikke helt op i godt. armen, Ja, og helt ud i tommeltotten. okay. Det er en das. Det duer ikke. Vi skal Nej. ikke have mere strik, eller vi skal ikke have nogen strikkeskader, og slet ikke varige skader, så Nej. man bliver strikkinvalid. Det vil jo være en katastrofe. Det kan, Det kan vi altså ikke have. Nej. Så, men altså jeg havde jo strikket meget. Mm. Jeg havde strikket herop til i hånden. Ja, det er det tror jeg det faktisk. Og det blev ikke særlig pænt. Men altså, jeg tror bestemt, havde jeg vasket det, så ville det blev pænt. Ja da, det tror jeg også. Det er for mine puder. Ja, det er bare en lille fjer, Ja. jeg har fået på. Ja. Ja. Fordi det er utroligt taknemmeligt garn. Ja. Det ser frygteligt zigzagget ud her. Nå, nej, Men det retter sig ud, Ja, det gør det, da. og det kommer til at lægge så pænt. Ja da. Ja. Så Nej, det er virkelig pænt. ja, Ja. tak. Det, den glæder vi os til at se næste gang. Frem Ja, jamen, den skal nok være færdig næste på gang. den, eller hvad det hedder. Jeg regner bestemt med, at jeg har de to færdige næste gang, altså Ja, humulus Ja. og pile. pileblusen der. Bluse med pile. Ja, altså, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Bluse med pilebord, ja. Bluse med pilebord. Ja. Det går jeg efter. Det lyder simpelthen bare dejligt. Jeg har også sådan evergreen, er det det, man kalder det, når den bliver ved med at komme tilbage, og Ja. den bliver ved med at holde sig på toppen, eller hvad det er, man kalder det. Der har jeg i min feedback her, min ankercardigan jo. Ja, det er jo evigt tilbage. Ja, men det er jo det, men hvorfor skal man lave oven på det? Ja, det kan jeg heller ikke svare på. Ankercardigan så fra Petit Knits. Ja, men jeg elsker den jo, men jeg glæder mig altså også til, den er færdig. Der er jeg blevet færdig med kroppen. Nej, Helle! Du har givet den gas. Det har jeg da. Og jeg har faktisk startet på det første ærme også. Så, altså, Du strikker ikke to ærmer på en gang. Nej, det har jeg aldrig gjort. Det har jeg aldrig gjort. Det er dig, der gør det. Ja, det gør jeg altid. Ja, det kan jeg Jeg slet går ikke død være i... Ja. Så nu er der i hvert fald kommet krop på. Der er jo ikke så meget egentlig. Og passer den? Ja, fuldstændig. Fuldstændig. Jamen, så er det jo, så, Ja. så kører det, så er det meget nemmere. Ja, fuldstændig. Så, og den strikker jeg i guldgarn. Ja. Deres newzealandske lammeuld. I noget indigo er det i hvert fald farvet med jo, fordi den er jo fuldstændig mørkeblå jo. Ja. Og også med nogle flotte meleringer. Der har vi Ikke også? er lige lidt i det mørkeblå. Ja, men det er jo bare fuldstændig klassisk. Så nu begynder der at vokse et ærme ud her. Der er ikke et øje tørt. Nej, det er det ikke. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor jeg strikker to. Altså punkt 1, så går jeg død i ærme nummer 2, og punkt 2, så får jeg ikke lavet indtagningen helt ens. Nå. Ja, det gør det nok, hvis jeg bruger drikkefisk. Gør du det? Nej, så bruger jeg de der for coconuts, de der små, Ja. nej, det er jo ikke dem der, men de der små sikkerhedsnåle, Ja. de bruger, dem plejer jeg at bruge. Så kan jeg tælle mig frem til det hele tiden. Så, men
Så vil jeg jo sige, at den her, og så min cumulus, det er jo også, eller humulus, det er jo dem, jeg har sat sig på, jeg er færdig med til næste gang. Så. Ja, til aprilafgaven. Til april. Det har jo været påske. Det er jo det. Så vi har vi håber haft på, at vi får lidt et par strikketid. fridage. Ja, det er jo det. Strikketid hedder det. Fridage, Strikketid. nej. Nej, Det kender vi det ikke. har vi ikke noget af. Men vi har hvad hedder det, strikketid. Ja. Det er det, vi har. Især om morgenen, når de sover længe. Det er jeg jo heldig, jeg har nogle børn, der sover længe. Ja, jeg da også. Så står jeg tidligt op, og så Ja. har jeg lige et par timer der om morgenen. Det er simpelthen mine guldtimer, når der er fridag. Så strikker jeg fra 6:30 til har jeg lige 2 timer. Sådan der, som regel, sådan plus minus. Men Ja. det var da jeg får strikket allermest, fordi der er man bare frisk og på. Og så kan man lige... Ja, så kan man virkelig Så få... kan der suges få- lidt Ja, pinde. nogle ikke masker også? over Ja, pindene. ved du hvad, vi glemte faktisk at vise vores egen Ellen Biskov Nå, ja. projektpose. Ja, Det ja. synes jeg da, og de fortjener en Ja, en jul jeg her. har valgt den her. Jeg har valgt en sokkepose. Det mangler jeg faktisk nogle af de små, man lige har en sok i med på tur. Jeg har valgt den her. Og du valgte den sokkepose. Eller vi kalder det en sokkepose, det var fordi det er nogle af de små poser, Ja. men det er jo faktisk det er faktisk det. Og her står der også, her en af dagene, står der på min. Og den har du Til også på hende. der, ja. Det er så fint. Ja, det er det. Det er Virkelig, virkelig søde. Det er Og pænt. jeg har mørkeblå inde, eller kobberblå. Hvad farve er Ja. det? Nå, det er det samme. Ja, ja. Du har også kobberblå. Ja. Så tusind tak, Ellen. Ja, tusind tak. Det var bare så fint. Det var simpelthen så sødt af dig. Ja. Ja. Det var det. Ja. Nå, den der Distas ting, den er jeg jo med på. Nå. Distas 19. Altså det er ved at arbejde sagen nedad. Ja. Ved stashen nedad, ja. Ja. Men jeg havde jo sådan noget ud fra guldpigerne. Sådan noget lædersnor, hvor man kunne sætte maskerne på. Ja. Mens Fra man Coconut. fra Ja. Coconut, Ja. som ikke rigtig virkede. Der var en fejl i den ene af Ja, lædersnoren. det var Så den var knækket, ja. Og ikke helt igen, men den var knækket, så maskerne de hang i, så man kunne kun trække den ud den ene vej. Så jeg kørte ud, og så havde de været så søde og sige til mig, jamen, jeg må gerne få penge tilbage. Men altså, eller købe noget andet. Ja. Vi var på ved guldpigerne. Vi er jo guldpigerne, så Ja. jeg fik det her mønster til en vestbind, kavle, tørklæde. Og så i stedet for alpaka, som var i opskriften, så valgte jeg den her deres merino, ufarvet merino. Jeg kan ikke se noget. Måske endnu tættere på, tror jeg faktisk. Og Oj, en side. der var den. Ja. Ufarvet. Mm-hmm. Sådan helt enkelt grå. Ja. Og det er bare så lækker. Jeg suste hjem og vandte den om og gjorde ved. I hånden. Jeg fandt ikke noget frem, fordi det lå. Det havde jeg ikke tid til. Nej, der er det jo ikke på. Så jeg får slået op, og jeg går godt i gang, du ved. Så står der et eller andet sted, at man skal strikke løst. Mm. Og det har du glemt at strikke løst. Jeg strikker ikke løst, uanset hvad. Så er jeg mere på, ja, end jeg er med på. Ja. Altså, ja. Men hvis du startede forfra, hvis du skulle strikke løst, så skal du bare ikke strikke stramt, vel? Nej, jeg har prøvet igen. Ja, det tænker jeg. Fordi jeg synes, den er en faktisk chance. rigtig sød. Det er den virkelig. Den er så fin. Ja. Og så fik jeg 20 kroner tilbage, så jeg har faktisk ikke købt noget. Nu, Det har jeg. altså det der. Jeg har ikke købt noget. Jamen, jeg må gerne de stash, fordi jeg har jo flashet mit stash, så jeg er ligesom nødt til at de-stash. Ja. Ja. Ja, altså jeg havde jo faktisk også lovet mig selv, at jeg skulle købe garn, og jeg har faktisk næsten ikke købt garn. Jeg har ikke købt noget i 19. Nej, altså du havde 3 nøgler med hjem, jeg har 2 nøgler med hjem. Jamen, jeg har ikke betalt dem, da jeg fik penge. Nå, det er fordi, man så skulle have noget med, man skulle bytte, så er det i orden, man får garn med. Ja, ja. Nå, okay, den regel, den kendte jeg faktisk ikke. Jo, men det er en ny regel, jeg lige har lavet. Jeg købte det nye Lane. Larne. Nå, hvad er det? Kalder det noget andet? Larne nogle dage. 2019 nummer... Er det ikke nummer 7? Jo. Afsnit 7. Jeg elsker altså bare det her blad her. Jeg synes, det er bare sådan nogle super fede billeder og opskrifter. Og så er der lidt mad også i. Er det? Ja. Men det er også på engelsk. Det er på engelsk det hele. Og så er der et interview med en eller anden kendt strikkedesigner. Og lige at se en flot annonce.
garn har med dig i. Er det ikke Ja. meget flot? Jo. Og så vil jeg lige fremhæve en enkelt opskrift, fordi der er faktisk Lærke fra hvad er det, det hedder? Fibertales podcasten. Hun har faktisk et mønster med heri. Den her bluse. Af en dansk designer. Den hedder Lærke. Og det der er det specielle ved mønster, det er de der vinkler, der På er på ærmet her. ærmet hele Ja. vejen ned. Sådan. Det er simpelthen så fin detalje. Så den har Lærke designet til Larne. Er det Jeg ikke, kan du skal se- strikke den der? Nej, den er ikke på to-do-listen endnu. Jeg synes, den er for lang endnu, min to-do-liste. Jeg tror simpelthen ikke skrive den. Men jeg synes, den er skøn. Der er mange ting her, jeg synes, der er skønne. Det er det virkelig. Prøv at se bare den cardigan her. Ja, den er lækker. Er den ikke bare så fin? Jo, det er den. Så og så er der altid nogle tilbehørsting. Sjal og vand og små halsting også og sådan noget. Der er altid sådan nogle... Ja, der var der lige en klokke der. Ja, det er nemlig fint også. Ja. Så, men det er i hvert fald et fedt magasin, synes jeg. Og der står mange fine ting heri. Jeg tror faktisk, den her er det ikke... er det Steven West? Ja. Ja. Han har også lavet sådan en lidt speciel, i hvert fald farvemæssigt meget afdæmpet Steven West, men man kan jo altid give den gas med nogle andre garner. Men den er da også lidt speciel. Lidt sjov. Sikkert sjov strik. Det tror jeg på. Men det er i hvert fald, det elsker jeg også, lægger bladre i. Så kom jeg også hjem med et par duske alpaka. Det er beregnet til noget babystrik. Skal du være mormor? Nej, Hvad mor? Amalies sidekammerat Frida er lige blevet storsøster her i weekenden nemlig. Og de vidste faktisk ikke, hvad det skulle være. Og jeg købte bare, jeg synes bare, den er så flot, den farve her jo. Ej, den er også smuk, det er skæt. Kan man det? Nej, men det blev sådan en dreng. Så det blev ikke lige det garn der. Ja. Så købte jeg fra Coconets, dem er jeg jo lidt fan af, og så synes jeg har nogle fede produkter. Så er der kommet sådan nogle lidt anderledes ringe. Jeg købte nogle lidt større, der var sådan nogle endnu større nogle, de blev så for grove igen. Men netop når man strikker de tykke bluser, så er faktisk rigtig mange af mine små, de er faktisk for små af de her maskemarkører. I ved hvad, jeg synes altså også, at de der maskemarkører, de har mere inde i støvsugeren på en eller anden måde. Ja, og nede i sofa-rillerne og sådan noget, ikke? Ja, de forsvinder. Underligvis, så forsvinder de Ja. altså. Men jeg Det synes er faktisk, sådan, jeg har at- flere gange tænkt, at jeg skulle faktisk have nogle lidt større, og så var de lige kommet i nogle større, og så er de kommet i en endnu større. Jeg synes, det var så simpelthen for stor. Altså, det var sådan nogle ringe her. Det ved jeg ikke lige, hvad man skulle bruge dem til. Så strikker man godt på tykke pinde der. 9, 10, 11, 12. Ja, jo, hvis det er sådan helt... Der er nogen, der Ja, strikker jamen, det har du ret i. kosterskafter. Så Så jeg er det kan- dem, ja. Så havde jeg jo... sidste gang viste jeg det for Coconut, jeg havde det der magnetarmbånd. Og der manglede jeg jo... Eller manglede det ikke også? Altså, Det ved godt, mangler I. en omgangstæller, man så også kunne få. Det er jo det, man kan jo få sådan forskellige ting at sætte På den der. Ja, efter hvad man laver. Men så er det i hvert fald en omgangstæller. Det ligner sådan en Apple Watch. Ja, jamen er det ikke sejt? Jo. Jo. Det er alt det der tilbehør, man faktisk sagtens kan undvære, men det er sjovt at have. De strikker lir. Strikkelier. Ja. Simpelthen. Så den måtte jeg også lige have med hjem. Så det var faktisk, hvad jeg købte ude ved Guldpigerne. Vi havde et par skønne timer derude. Vi havde strikketøj, ja, vi sad og ja, drak ja, te det var og simpelthen hyggede så os og hyggeligt, snakkede med pigerne derude. Ja, og, det gør vi. og hvad er den hedder nu? Kan jeg ikke huske, hvad den hedder? Daniel. Daniel, ja. Så det var bare virkelig hyggeligt, og vi har faktisk snakket med dem om, at vi kommer derud en dag og laver et lille interview med dem. Ja, vi kommer ud og laver en podcast derude Ja. på et eller andet tidspunkt. Om det bliver april eller maj, det ved vi ikke. Nej, vi har slet ikke lavet en aftale med dem, men de var helt med på det i hvert fald. Ja. Det var lige så meget det. Så det er sådan en lille teaser, det kan I glæde jer til. Ja, At, det bliver en god en. meget det gør de andre jo også. Ja. Det er anderledes. Det var bare sådan lidt anderledes. Vi er jo ikke vant til sådan at tage på tur. Nej, Så, kun til hinanden. Det er Ja, sgu da men det er jo også hyggeligt, altså. Det er da rigeligt, Ja. så vil jeg virkelig komme på tur. Nemlig. Så havde jeg jeg sagde jo her i 2019, at jeg blev lidt mere dygtig til at lægge ting på Instagram. Og jeg vil da sige, at jeg forbedrer mig meget. Jeg tror, at jeg har lagt 3 billeder op her i 2019. Og et af billederne var faktisk, hvor jeg sad ude i solen og syede sammen med det sorte garn her. Og hvor jeg så havde klipset mit garn sammen. Eller klipset det, ja. Jeg havde brugt de her små klemmer. Hvor der var nogen, der spurgte om, hvad det var for nogle klemmer, og Hanne Just, hun var så sød at sige, at hun synes, det var smart med sådan nogle hårklemmer der, vi kunne
bruge, når vi syr sammen. Det er til det der, når Jeg man tror, syr. det er patchwork. Jeg tror, det er for Clover. Ja. Og de hedder, jeg har endda skrevet det op et eller andet sted, hvis jeg er heldig. Hvad det var, de hed. Det har jeg selvfølgelig ikke gjort, nej. Det har jeg taget. Jeg har taget et billede af dem, hvor det står på, hvad de hedder. Fordi det vidste jeg godt, det kunne jeg ikke huske, når jeg sad her alligevel. Så jeg går lige ind i mine billeder. Og så finder jeg lige nogle Clover clips, som hedder Clover Wonder Clips. Ja. Her er de så bare kun i rød. Nu prøver jeg lige at gå herover. Kan man se det? Clover Wonder Clips. De er så bare i ren rød, dem der. Men de er nemlig bare skide gode til, når man skal sætte 2 stykker strik sammen og sy. De ødelægger ikke noget, og de klipser jo, de holder bare sammen på skidtet, gør de. Det løber ikke fra en, og hvis man er god til at bruge dem. Kun hvis man ikke sætter dem rigtigt. Ja. Du har vist, hvordan man Jeg har haft en syning, hvor det var lige 6 cm heroppe på den her. Ja. Og det er der, hvor man så tænker, de næste 10 trøjer, det er op fra ned, jeg strikker dem. Jeg gider ikke alle syne sammen. Men det er altså en god hjælper. Ja. Så det er bare en lille anbefaling igen. Forbrugeroplysning, er det det? Ja. Og jeg fik kendskab til den nemlig ved Brita fra Ullen Farmor, der netop sad og viste dem, at det var hun blev rigtig glad for, når hun skulle montere strik. Ja. Og så må det ud have sådan nogen, og jeg er rigtig glad for dem, ja. Ja, de er rigtig fine. Ja, det er de nemlig. Jeg har dem også et eller andet Du har dem også et eller andet sted, ja. Det kan du bare se. Et eller andet sted inde i rummet, og vi får det ikke at se, for det er rodet. Nej. Det får vi ikke se. Ikke før det... Vi mangler lige at få bygget en udstue og få flyttet mit skab, og det har jeg ikke fyldt op endnu, og derfor så... Et stash-skab. Et stash-skab, så det står alt sammen derinde, nu ser voldsomt ud. Men det er ikke så slemt, når det først lige bliver... Det er ikke så slemt, når du lige får strikket af. Lige præcis. Så begynder det faktisk at passe meget. Ja. Ja. Ved du hvad? Ja. Jeg er lige kommet i tanke om noget, som ikke er på min Mac9, men som jeg... hvad hedder det? Jeg har min telefon. Det er lige meget. Du har den. Ja. Chunk. Nej, det har du ikke. Prøv at se, hvad det hedder. Jamen, det hedder den der... Magnolia. Hedder den ikke? Ja. Ja, den har du ikke. Nej. Men der er en sommerbluse, der hedder Magnolia. Ja. Jeg har den i min kø på Burberry. Ja, kan du finde den, tror du? Det tror jeg kan, hvis jeg lige går tilbage. Fordi, kan du huske, at vi var over dengang garnityr lukkede? Ja. Der købte jeg 4 nøgler kit silk mohair i gul fra Isager. Ja. Ja. Og på et eller andet tidspunkt har jeg købt 4 nøgler gul tynd line fra Sandnes. Ja. Jeg har været inde på Ravelry og set, at der er nogen, der har strikket den i den kombination. Ja. I sommertop. Og ved du hvad? Så de stasher jeg jo lige med at strikke. Ja. Den og så jeg har købt mønstret. Ja. Og den kommer lige pludselig på pindene. Altså, jeg ved, jeg har den i børnemodellen herinde, så nu skal jeg altså lige have fundet den. Den er et eller andet sted. Men det er også noget. Hvordan var det nu lige, hun så ud, hende pige, der havde den på? Den var også en pige. Ja. Men altså, jeg ved, at jeg har de der 2 garner, og jeg har virkelig tænkt over, hvad fint jeg skal bruge dem til. Men nu er gul jo hot med hot på, og jeg elsker gul. Ja. Så derfor så tænkte jeg, at det er det, at jeg skal strikke af det garn. Altså det er lige præcis det. Det lyder da som en god idé. Ja, og jeg har garn nok jo. Det passer jo lige. Altså, som jeg kunne se på de andre, så er det, selv hvis de strikker den med lange ærmer, så bruger de 4 nøgler og et eller andet. 4,1. Så den er næsten... Det kan være, at jeg kan lave den sådan en halv, 3/4. Ja. Nej, det kan jeg ikke lige finde. Nej. Det er jo typisk. Ja, det er lidt Ja, jamen, ved du hvad? Vi finder den jo. Ja. Det har jeg ikke lige tænkt over, at jeg skulle have forberedt. Nej. Men det var bare fordi, jeg ville lige... Jeg kan ikke holde mig til den Mac9 sådan helt 100. Men det gør jeg da heller ikke. Prøv at se, jeg har da også strikket Chunky Bella. Den er jo heller ikke på min. Men hatten er det er den der... Er det ikke Magnolia hat? Jo. Skal vi bare lige tage den i en nødsituation her?
Kan vi Det få er jo en- bare en bluse. Ved du, hvordan det ser ud? Sådan? Bare. Hvad med, hvis vi skrive Camilla Vad bagefter? For jeg ved, at hende Ja, har det er det. designet den. Ja, men altså, den tænkte jeg, den skulle vi have strikket i gul her, når jeg lige får lidt plads på min pinde, for jeg synes godt nok, at jeg er slet færdig med at vise, hvad jeg har gang i. Den er der. Det er den her. Og den er faktisk også i et af de der Line-magasiner. Jeg tror, det er i et af de nummer 3 eller sådan noget. Men den der bluse, det er den, du snakker om. Ja, bare med korte ærmer. Altså. Ja. Ja. Det kan man jo sagtens gøre. Ja, men opskriften, jeg har købt, den er med korte ærmer. Nå, det er nok sådan en sommerudgave, så Ja, i hvert fald, altså, har i hvert fald den men der- jeg har både den der med lange ærmer, Ja. og så bagefter, så kommer der en kort ærme. Så den opskriften er 10 sider eller sådan noget. Hold da. Ja, de går over i det amerikanske og laver Ja, 10 sider. sådan. Opskrift. Jeg tror, det er omkring 10 sider. Jo, jeg tror, det er 10. Fordi jeg har lige siddet og kigget på den i går, jo, fordi altså, jeg skal strikke den, hvad skal jeg strikke den i? Jeg skal gå ud og købe en garn. Bop, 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 bop. Pling, så slog den lige pludselig. Ja. Altså, jeg har faktisk også sat den på min to-do-liste, og det er fordi, at Ellie fra Scandia Knits, Ja. hun havde strikket den, og hun så slået 5 ekstra masker op, så hun ville lave den som cardigan. Og der har jeg faktisk været inde. Det er faktisk lidt din farve i den der helt mintgrønne, som Ja. du har. Ej, det var så fint. Har jeg købt i sådan noget lamsfuld ved... ja, helt almindelig, ligesom... Nu siger jeg bare Black Hill... helt almindelig Black Hill uld. Super soft. Super soft netop. Og så en helt synd alpaka. Og så strikker de to sammen. Og det passer fuldstændig strikkefastheden. Netop til den, til den også. Ja. Og så vil jeg bare lave den en som cardigan. Ja. Ingen gang lige pludselig. Men det er det der med de der 1000 ting, man gerne vil, ikke også? Jo. Nu må jeg se, om der var nogle korte ærmer her. Kigger jeg lige på. Men altså, den glæder jeg mig til at komme Ja. ud med, fordi jeg synes, jamen også fordi det der kursus, jeg er på om torsdagen, der skal det bare gå derudad. Ja, der skal du ikke have noget, du skal tælle og sådan noget. Nej, altså, jeg har strikket meget af mønster på min humulus. Det startede jeg faktisk på. Ja. Da jeg startede på kursus, Ja. der var jeg her. Ja. Og inden jeg kom hjem den første dag, der var jeg hernede. Ja. Så gik det altså bare derudad. Ja. Så det... Jo. Så der var det. Ja. Nå, men jeg har faktisk en overraskelse mere. Du hiver det op af den kur derovre. Ja, fordi dengang jeg fik den her bog i julegave, pudsigt Ja. nok, den har du også. Den fik jeg også julegave. Ja. Og Sofie, hun siger så til mig i samme, da jeg har pakket den op, Ja. og den her mor, den må du gerne strikke til mig. Ja. Ja, Det er så fint. det gør jeg da gerne, min skat. Hvad er det, den hedder? Den hedder Elm. Elm, ja. Indtil jeg kommer til at kigge på den, så siger Ja. jeg, holy moly. Det er en bluse i frangmasker. Nå, ja, det er det. Mm. Det er rigtigt. Det har jeg faktisk godt set. at Nå, men Ja. mor gør jo, hvad Som mor gør. skal. Som mor skal. Og hun slår op. Det er fordi Sofie, hun spurgte mig om jeg skulle... Mm. Vil du ikke lige strikke den her til mig, mor? Ja. Og det var sådan en eller anden kedelig med striber og på en 3 ting. Nej, det vil jeg ikke. Nej. Hvordan kræmmer jeg ud? Så jeg har... Øj, Ja, den er godt nok hvid. Eller det er den, eller så bliver genskæret. Ja, du skal tæt på. det Så her det kan man sagtens er sige. ærmerne Nej, og hvor er det skulder. fint. Det der, Ja. det er skulderen. Ja. Ej, hvor er Og det så er det så ærmet. fint. Ja. Det er sådan en Nu sjov strikker man så bare fra konstruktion. vrangen af, så Du strikker det hele. fra vrangen, og så vender du den rundt. Nej. Gør jeg det? Nej, det er da kun, hvis det der sådan, så skal det der jo vinde ud af. Det er sådan her, det skal Ja, vende. jamen, det var det, jeg mente. Jamen, det var godt, at man kunne jeg strikkede ikke- fra nej, den nej, det gør man nemlig og så bare vendte den rundt. Nej, godt forsøgt. Det tror jeg jo. Men nej, det gør vi ikke. Nej. Og som hun skriver alene, at man skal lige holde næsen i sporet her i starten, og det skal jeg lige love for. Mm. Men jeg er stadig på mønstret der, Hey. og på mønstret På den anden foran. skulder. Nå, foran, ja. Nå ja, der går sådan en Ja, det bord skal ned, der ikke? jo også mønster foran. Ja. Ja. Og herovre. Ja. Hvor blev den nu? Den er der. Ja. Jamen altså. Ja, det er jo lige sådan som den er. Ja.
Ja. Så. Ej, Og det er stashgarn, og det er ikke, det er bare noget billigt noget op fra garnhussalg, men Jamen, det og hvad det er, det aner jeg ikke, men det er vældig, vældig blødt. Er det i hvert fald sådan noget silkemohairværk, er det Ja, ikke jo. det? Men det er sådan lidt kraftigere, er det Jo, ikke det? det er det, og der er ikke nogen banderole på. Jeg har sådan 10 nøgler, det her helt uden banderole. Jamen det er det bare ligesom det tykke silkemohair, Ja. der løber 200 eller sådan noget. Gør det ikke det? Jeg ved det ikke. Halvt så Der meget. er ikke noget, der står intet på den pakke, så Nå. 10 Men det nøgler. passer i strikkefastet, eller Ja, hvad? ja. Men så er det jo bare fedt at komme få det der distash og så. Det kalder jeg distash. Jamen det er da rent distash. Ren distash. Ja. Så det, og ja, det fik jeg jo Det er strikket rigtig her. dejligt. Jeg kom så rigtig gang med mandag formiddag, Ja. der, inden jeg skulle til yoga. Ja. Så var alle folk ude af huset. Ja. Fordi der skal man altså virkelig holde næsen i sporet. Ja, det kan jeg godt men den er ikke, det er ikke fordi det er besværligt, men, Nej. men Men det skal jo bare passe sammen. ja, og jeg har også kommunikeret lidt med Lene Holm med Samsøsport, hvad Nå, okay. læser jeg det rigtigt, når det er, at jeg siger Ja. sådan. Ja. Jeg er i udlandet, jeg kan ikke lige... Nå, Nej. men så må jeg gøre, som jeg tror. Ja, det er da det. Og det er indtil videre ser rigtig nok ud. Ja. Så, den håber jeg i hvert fald også på, at Ja. jeg kommer noget længere med næste Ja. gang. Der er meget lys herinde. Ja. Men det er til min Sofie. Så har jeg ikke flere overraskelser. Nej. Altså overraskelser har jeg ingenting af, men jeg har så startet i min lille projekttaske, der jeg fortalte om, jeg fik sidste gang. Der har jeg startet et af mit Make 9 op, og det er det der med, at de har lidt forskelligt. Men mit Paris tørklæde, og det, altså det går, nu, jeg tror jeg har gentaget 5 gange eller sådan noget. Er det her, du var sidst? Ja, jamen jeg har aldrig vist det her. Du har aldrig vist det? Nej, det er kun dig, der så det. Nå. Og det skal jo blive 91. Der er Så der er... god tid. Så det, jeg tænker, det er jo gang til efteråret eller sådan Der noget. er ro på Men så dig kan man lige et tage stykke tid det. her. Du ved, jeg tror det er 12 pinde mønstret. Så kan man lige tage sådan en gang mønster en gang imellem. Nogle fine farver. Og det er isager. Og det er især, vi strikker i. Og det hedder Paris. Selve tørklædet hedder Paris for Susie Havmann. Silkemohair i farve 62. Og alpaka 1, den tynde alpaka, i farve, det står der, 61. 61 og 62 i farve. Ja. Og det er jo bare, lækker, og det bliver meget sødt. Det er sådan en sød lille mønster, der er nemt at memorere. Er det ikke sådan, man kalder det? Jo, og det er fra den her og bog. og du kan se, der hvor hedder god den er. Around. Ja, det kan man tælle sig til, hvor mange gange man har, inden man skal tage ind igen. Bogen hedder Around, og det ene er det tørklæder. Ja. Og så inde midt i det hele, så er der... Og nu er det, man vise hele opskriften, eller hvad? Nej, det er sådan der. Sådan er det. Sådan der ser det ud. Ej, det er så fint. Ja. Så det glæder jeg mig også til at have til næste vinter, til min hals. Og det var jo netop på min Make 9, hvis I tænkte på, hvad det var, der drejede rundt derovre, ja. Og der er så sat kryds i vip, jo, for nu er det jo en vip, ikke også? Work in progress. Ja, det er det. Så sådan ser min ud. Ikke et øje tørt. Nej, det er det. Ikke også? Ja. Ikke et øje tørt. Det er bare så fint. Ja. Jeg har taget en ting med, som jeg tror, du ved, for lige hvad det næste er, jeg gerne vil have på pindene, når jeg begynder at få nogle af de store ting færdige. Og det var jo fra Petit Knit, den der hedder Sunday sweateren, jeg skal strikke til med i det. Og det bliver til næste vinter. Ikke? Også nu er vinteren jo heldigvis snart slut. Og det skal jeg strikke i ønskegarn fra Sandnes. Det er meget, ikke? Jo. Sandnes ønskegarn med glimmer. Prøv lige at se, hvordan det bliver så fint. Det er ved ren disco dasco. Ja. Og i farve 45-13 hedder den. Jeg ved ikke, hvad den hedder. De plejer både at have navn, men på banderolen står der altid kun et nummer for ønskegarn, ja. Så den glæder mig også til at få pinde. Jeg tror, den er jo hurtig. Jeg tror, det er 5,5, jeg skal strikke. Det er Sandnes. Ja, du sagde fra ønskegarn. Det er Sandnes garn. Ja, det er Sandnes garn, der hedder ønskegarn. Den hedder ønskegarn. Det er nemlig rigtigt. Ikke hørt om. Det er Oland, der har designet det er garner det. fra Sand. Ja. Det er det nemlig. Og det er alpak, det er 48% alpaka, 8% uld, 21% polyamid,
23% polyester. Ja, det er glimmer, tror jeg. Er det ikke det? Eller polyamid, er det glimmer? Jeg ved det ikke. Det bliver i hvert fald en god varm bandit, tænker jeg. Ja, men ja, det gør, fordi der er 48% Ja. alpaka, og så Ja. kun 8% uld. Jo, det er da lækkert. Det er Ja, super lækkert. ja. Super lækkert. Så. Og så havde vi lige fingrene inde i igen, som man jo gør. Ja, man trykker jo lidt på nogle taster en gang imellem, og så trykker man på printeren, og så siger det dut, så har man sådan en opskrift her. Det er jo delt med nemt nu inde på Ravelry, og så hente sine mønstre, ikke også? Jo, det er. Eller også hendes, hun har jo, Petitnet har jo sin egen hjemmeside, hvor man også bare kan downloade, Altså, købe og downloade PDF. Ja, det hedder sådan nogle PDF-filer, tror jeg, det hedder. det er det. Så det er jo, tror jeg, det er det næste, der kommer på pinden hjemme med mig. Yes. Ja. Så skal vi sige, det var dagens nyheder? Ja, Så kan vi tage noget andet med en anden gang. ja. Skal vi ikke gøre Vi det? har snakket om alt, hvad vi havde i gang. Det synes jeg. Og den der gliner. Den havde du også vist frem. Ja, og du, hvad med dine pinde? Var du Det snart tænker med jeg, pinde? vi venter på. Ja. Nu, jeg kan Vi se tager på- pindene næste Vi gang. tager pinde, for der er nemlig også nogen, der spurgte os om, hvad for nogle, om vi Pinde. vil sige, hvad for nogle strikkepinde vi strikker med. Og det havde jeg faktisk taget med til alle mine projekter, det vil sige. Så vi snakker strikkepinde næste gang. Ja, det gør Kan vi vi. ikke sige det? Jo, det gør vi. Super. Ja. Tak for det. Ja, Tak fordi I så med. Ja. Knocking